Mit navn er Asra Bojacic, jeg er 24 år, og jeg bor i Horsens. Jeg er færdigudlært salgsassistent, og lige nu er jeg ved at tage min videregående uddannelse på Dania Erhvervsakademi som handelsøkonom. I min fritid så går jeg i fitness, og så danser jeg. Stærkeste side, at jeg ser muligheder i stedet for begrænsninger. Jeg er meget stabil og udadvendt person, som elsker at møde nye mennesker og kan med alle slags mennesker, uanset køn og alder. Jeg er et godt forbillede for andre på grund af min personlighed og min positiv indstilling, og det, at jeg går rigtig meget op i min skole og arbejde. Jeg skal vinde Miss World Danmark 2014, fordi jeg vil være et godt forbillede for mange unge mennesker, specielt nye danskere, ved at bidrage til det danske samfund ved at arbejde og studere. Det er min overbevisning, at hvor der er vilje, er der vej for den, der lægger hårdt arbejde og passion i sin mål i livet.